Du tror måske ikke på det lige nu, men der findes skjulte principper i Bibelen, som kan forvandle din økonomiske situation på blot 6 måneder. Lyder det vanvittigt? Jeg forstår dig godt. Men lad mig vise dig, hvordan helt almindelige mennesker uden særlige fordele har anvendt disse principper, ændret deres økonomiske virkelighed fuldstændigt. Du lægger måske ikke mærke til det, men alt, hvad der sker i din økonomi, starter inde i dit sind. Har du nogensinde lagt mærke til, hvordan nogle mennesker altid virker til at have penge, mens andre konstant kæmper, uanset hvor hårdt de arbejder? Det er ikke tilfældigt. Den måde, du tænker på, former din virkelighed. Og det er ikke bare noget, jeg siger, det står i Bibelen. Som en mand tænker i sit hjerte, sådan er han. Da jeg hørte denne sandhed første gang, blev jeg ærligt talt nysgerrig. Kunne det virkelig passe, at min økonomiske situation blot var en refleksion af mine tanker? Jeg besluttede mig for at afprøve teorien, og til min overraskelse begyndte tingene at ændre sig med det samme. I årevis havde jeg troet, at rigdom var for de andre, de privilegerede, dem der var født i velhavende familier. Men da jeg begyndte at se mig selv som en velstående person, og da jeg begyndte at tro på, at penge kunne flyde let hen til mig, ændrede min virkelighed sig drastisk. Nu vil jeg have, at du spørger dig selv, hvad tror du virkelig om penge? Ikke hvad du siger, men hvad du føler dybt inde. Føler du, at penge er noget, man må kæmpe hårdt for? At de rige er egoistiske? At der aldrig er nok? Hvis ja, så formerer disse overbevisninger dit liv uden, at du opdager det. Problemet har aldrig været manglen på penge i verden, problemet har altid været, hvordan du opfatter og relaterer til dem. Der findes et fascinerende studie foretaget af Dr. Bruce Lipton, en biolog og forsker i sindet, som forklarer, hvordan vores underbevidste overbevisninger styrer vores liv. Han fandt ud af, at 95% af vores beslutninger træffes af underbevidstheden, baseret på hvad vi tror er sandt. Det betyder, at hvis du er vokset op med at høre, at penge er svære at tjene, at penge gør ikke en lykkelig, eller det er bedre at være fattig og ærlig end rig og korrupt, så har din hjerne programmeret dig til at afvise rigdom uden, at du er bevidst om det. Vil du have et virkeligt eksempel? Thomas Edison, manden, der revolutionerede verden med den elektriske pære, fejlede over 1000 gange, før han havde succes. Hvis han havde troet, at han ikke kunne, eller at han ikke var klog nok, havde han aldrig prøvet så mange gange. Han vidste, at hans sind var hans største aktiv. Det samme gælder for Henry Ford, som sagde, uanset om du tror, du kan, eller tror du ikke kan, har du retorisk. Hvad betyder det? Simpelt, din tro skaber din virkelighed. Men det er ikke nok bare at forstå det med intellektet. Du skal begynde at omprogrammere dit sind. Her er den første praktiske øvelse, jeg vil have dig til at lave. I de næste 7 dage skal du begynde at lægge mærke til dine tanker om penge. Hver gang du fanger en negativ overbevisning, skal du erstatte den med en stærk positiv bekræftelse. I stedet for at sige, jeg har aldrig penge nok, så penge kommer til mig på uventede og rigelige måder. I stedet for at sige, jeg er dårlig med penge, så jeg lærer nemt at styre og multiplicere min rigdom. Jeg ved godt, det kan virke mærkeligt i starten. Måske tænker du endda, det her er bare tom snak. Hvordan kan det ændre mit liv at gentage nogle sætninger? Men prøv at forstå, det handler ikke bare om gentagelse, det handler om reel omprogrammering. Og for at give dig en idé om, hvad økonomisk forvandling kan betyde, så forestil dig, at du i løbet af 6 måneder forbedrer din økonomiske situation med et beløb svarende til ca. 700.000 danske kroner, det vil sige omkring 700.000 kroner i dansk valuta, blot ved at ændre dit sind og dine daglige tanker. Til sidst vil jeg sige, alt begynder indefra. Din opfattelse af penge. Din forståelse af dig selv. Og din villighed til at give slip på gamle overbevisninger, der ikke længere tjener dig, og erstatte dem med nye, der åbner døren til overflod og økonomisk frihed. Din hjerne lærer gennem gentagelse og følelser. Når du siger noget med overbevisning igen og igen, dag efter dag, begynder dit underbevidste sind at acceptere det som sandhed, og så begynder du at handle anderledes og tiltrækker nye muligheder. Jeg kan huske historien om en ung mand, som deltog i et af mine kurser. Han havde et job, han havde, og han tjente en meget lav løn, ca. 10.000 danske kroner om måneden, og han troede, at han aldrig kunne få succes, fordi hans familie altid havde været fattig. Da han hørte dette princip første gang, var han skeptisk. Men han besluttede sig for at prøve. Hver dag, både om morgenen og før sengetid,
gentog han positive bekræftelser om overflod og forestillede sig et liv med velstand. Efter et halvt år fik han en forfremmelse, tredoblede sin indkomst til ca. 30.000 danske kroner om måneden og begyndte at investere. Det var ikke et mirakel, han ændrede bare sin tankegang. Spørgsmålet er du villig til at prøve det samme i dit eget liv? Hvad har du at miste? Kun gamle overbevisninger, som ikke har ført dig derhen, hvor du gerne vil være. Derfor giver jeg dig en udfordring. I de næste 7 dage skal du skrive 3 positive bekræftelser om penge ned hver morgen og aften og gentage dem. Men du skal ikke bare sige dem, du skal mærke dem. Se det for dig, du lever allerede det liv. Følg taknemmeligheden, som om det allerede er virkelighed. Hvad vil der ske? Noget, som måske virker diskret i starten, men som har stor kraft. Du begynder at se nye muligheder, møder nye mennesker og finder veje, der før var usynlige. Og det hele starter i dit sind. Hvis du ændrer din tankegang, vil du uundgåeligt ændre din økonomiske virkelighed. Giv, og du skal få. Det lyder enkelt, ikke? Men i virkeligheden er det en af de mest kraftfulde lovmæssigheder for velstand, og samtidig en af de mest misforståede. For når vi taler om at give, tænker mange, hvordan kan jeg give noget, når jeg knap nok har nok selv? Det er netop denne tankegang, der fastholder mange i mangel. De fleste ser penge som en begrænset ressource, noget, der, hvis det gives væk, aldrig kommer tilbage. Men det, de ikke ser, er, at handlingen at give aktiverer en usynlig strøm af overflod. Og det er ikke bare mig, der siger det, det står i Bibelen. Giv, og der skal gives jer, et godt mål, presset, rystet og overfyldt, skal I få i jeres skød. Det er ikke kun et åndeligt løfte, det er en livspraksis. Hvis du ser på de mest succesfulde mennesker i verden, vil du opdage, at de uden undtagelse er gavmilde. Tag for eksempel Bill Gates, som grundlagde et af verdens mest indtjenende firmaer. Han har doneret, hvad der svarer til over 14 milliarder danske kroner til velgørende formål. Eller Warren Buffett, en af de rigeste investorer i historien, som har doneret langt størstedelen af sin formue, svarende til omkring 70 milliarder danske kroner. Tror du, det er tilfældigt? Eller har de forstået noget, som de fleste stadig ikke har set? Når du giver, sender du et stærkt signal til universet, og endnu vigtigere til din egen underbevidsthed. Du siger, jeg har mere end nok. Jeg er rigelig. Og når dit sind tror på det, begynder din virkelighed at ændre sig. Penge begynder at strømme til dig fra uventede kilder. Nye muligheder dukker op. Velstand finder vej til dig. Men her er en afgørende detalje, du skal give med det rigtige hjerte. Mange prøver at give håbet om straks at få noget igen, næsten som om de prøver at snyde systemet. Det virker ikke. Giv, fordi du virkelig ønsker at give. Ægte gavmildhed kommer fra hjertet. Du skal give, fordi du tror på overflod, ikke fordi du vil presse et hurtigt afkast igennem. Jeg kan huske en periode i mit liv, hvor jeg havde meget få penge. Jeg prøvede at bygge min karriere op, og logikken sagde, at jeg burde holde fast i hver eneste krone. Men jeg besluttede mig for at lave et eksperiment. Jeg begyndte at give en del af det, jeg tjente, selvom det virkede som en lille smule. Nogle gange var det penge, andre gange tid, og nogle gange viden. Og så begyndte noget helt utroligt at ske. Pludselig begyndte muligheder at dukke op. Folk begyndte at kontakte mig med forretninger. Velstanden begyndte at vokse på en måde, jeg aldrig kunne have forudset. Og her er det vigtigste. Det handler ikke kun om penge. At give kan være et smil, et godt råd eller en venlig gestus. Du kan give din tid, dit talent, din erfaring. Alt det, du sætter i bevægelse, vender på en eller anden måde tilbage til dig. Og det er ikke kun noget spirituelt, det er også videnskabeligt bevist. Studier i adfærdspsykologi viser, at generøse mennesker er gladere, lever længere og interessant nok, ender med at tjene flere penge i løbet af livet. Det er fordi generøsitet skaber forbindelser, styrker relationer, åbner døre til nye muligheder. Men jeg ved, hvad du måske tænker nu. Jeg har hjulpet folk før og har ikke fået noget tilbage. Og jeg forstår den tanke. Men her er fejlen. Når du giver og forventer, at det kommer tilbage fra præcis den samme kilde, så begrænser du strømmen af overflod. Det du giver, vender måske ikke tilbage på samme måde eller fra samme person, men det kommer altid tilbage. De penge, du giver, bliver måske ikke betalt tilbage af den, der modtog dem, men de kan vende tilbage til dig i form af et nyt job, en uventet mulighed eller måske en idé,
der fuldstændig ændrer din økonomiske fremtid. Nu vil jeg give dig en udfordring. De næste 7 dage, så find en måde at give hver dag. Det kan være penge, tid, viden, hvad som helst, du værdsætter. Og når du gør det, så læg mærke til, hvordan du har det. Læg mærke til, hvordan din tankegang begynder at ændre sig. Og endnu vigtigere, vær opmærksom på de nye muligheder, der begynder at vise sig i dit liv. Sandheden er, at penge ikke er noget, man skal gemme og beskytte i frygt. Penge er en energi, der skal holdes i bevægelse. Når du giver, aktiverer du det flow. Du beviser over for dig selv, at du allerede er rig. Og tro mig, når du begynder at leve på den måde, bliver velstand uundgåelig. Har du nogensinde lagt mærke til, hvordan nogle mennesker altid ser ud til at have økonomisk medvind, mens andre aldrig rigtig kommer i gang? Det ligner held, men det er det ikke. Hemmeligheden ligger i planlægning. Bibelen siger, betro Herren dine gerninger, så bliver dine planer fastgrundet. Det betyder, at hvis du vil opleve rigdom, så skal du planlægge for det. For sandheden er, uden en plan kommer rigdom aldrig. Mange siger, at de gerne vil være rige, men hvis jeg spurgte dig lige nu, hvor mange penge vil du præcis tjene i de næste 6 måneder? Hvordan vil du gøre det? Hvilke færdigheder skal du udvikle? Så ville de fleste mennesker ikke kunne svare. Og det er derfor, størstedelen aldrig bliver rige. De ønsker rigdom, men de planlægger ikke for det. Da jeg begyndte min rejse, troede jeg, at økonomisk succes kun skete for særligt heldige mennesker. Jeg så folk blive millionærer og tænkte, hvad gør de anderledes? Det var først, da jeg begyndte at studere i dybden og tage tingene seriøst, at jeg opdagede et mønster. Mennesker, der opnår succes, nøjes ikke med at drømme om penge, de har en klar og tydelig plan. De ved præcis, hvor de vil hen, og de lægger en rute for, hvordan de når derhen. Min egen tilværelse begyndte først at ændre sig, da jeg selv begyndte at gøre det samme. Der er noget vigtigt, som mange mennesker ikke forstår. At planlægge handler ikke bare om at skrive et tal ned og så vente på, at pengene dukker op af sig selv. Det handler om at sætte specifikke mål, udarbejde strategier for at nå dem. Hvis du ønsker at tjene flere penge, hvad er så din plan? Har du tænkt dig at starte en virksomhed? Investere? Lære en ny færdighed, der øger din værdi på arbejdsmarkedet? Hvis du ikke har nogen plan, så venter du bare på, at livet sker for dig. Og dem, der venter, bliver ofte hægtet af. Lad mig give dig et konkret eksempel. Elon Musk havde en detaljeret plan for sine virksomheder, længe før han blev verdens rigeste mand. Han vidste, at han ville revolutionere rumindustrien, men han gik ikke bare i gang uden retning. Han studerede, satte mål, fastsatte deadlines, omringede sig med de rette mennesker. Resultatet? Han gjorde SpaceX og Tesla til nogle af de mest værdifulde virksomheder i verden. Så hvad tror du? Havde han bare heldet med sig, eller planlagde han sin succes? Og hvis du tror, at dette kun gælder for milliardærer, så tænk lige over det her. Studier viser, at folk, der skriver deres mål ned, har 42% større chance for at nå dem. Og hvis de samtidig laver en handlingsplan og deler den med nogen, der holder dem ansvarlige, stiger chancen til 76%. Det er ikke tilfældigt. Din hjerne har brug for klarhed for at kunne handle. Hvis du ikke ved, hvor du er på vej hen, vil enhver vej se ud som den rigtige, og det er sådan, mange mennesker ender fanget i økonomisk middelmådighed. Tænk lige over det i et øjeblik. Hvordan forestiller du dig, at din økonomiske situation ser ud om 6 måneder? Har du et specifikt beløb i tankerne? Ved du, hvordan du vil nå det? Hvis dit svar er nej, så er det nu, du skal ændre det. Find et stykke papir og skriv ned, præcis hvor mange penge du gerne vil tjene, lad os sige 25.000 danske kroner, hvilket svarer til ca. 550 brasilianske reais, og skriv det med ord, ikke tal. Vær præcis. Noter derefter mindst 3 måder, hvorpå du kan opnå det. Det kan være gennem dit nuværende job, en ny forretning, investeringer eller ved at lære en ny færdighed. Giv hver mulighed en konkret deadline. Her får du en udfordring. Inden for de næste 24 timer skal du udarbejde en klar plan for din økonomi de næste 6 måneder. Hvor mange penge vil du tjene? Hvordan vil du gøre det? Hvilke handlinger vil du tage hver uge for at komme nærmere dit mål? Udskyd det ikke. Hvis du ikke gør det nu, hvornår gør du det så?
Rigdom sker ikke ved et tilfælde. Den kommer til dem, der planlægger, handler og forpligter sig til deres egen succes. Og her er den gode nyhed, du kan begynde i dag. De fleste mennesker forstår ikke, hvor meget magt deres egne ord har. Men sandheden er, at dine ord former din økonomiske virkelighed, uanset om du tror på det eller ej. Bibelen lærer os, død og liv er i tungens magt, og den, der elsker den, skal spise dens frugt. Det betyder, at dine ord kan skabe eller ødelægge din fremtidige velstand. Så lad mig spørge dig, bruger du den magt til din fordel eller imod dig selv? Hvis du lytter godt efter, vil du opdage, at folk, der altid klager over penge, nærmest altid kæmper med økonomien. De siger ting som, penge vokser ikke på træer, jeg er altid brugt, der er aldrig noget til overs til mig. Og gæt hvad? Deres virkelighed kommer til at matche de ord, de siger højt. De befinder sig præcis i den samme situation år efter år. Det er ikke nogen tilfældighed. Når du gentager noget igen og igen, accepterer dit underbevidste sind det som sandhed og begynder at forme din virkelighed i overensstemmelse med denne overbevisning. Jeg er selv faldet i den fælde. I begyndelsen af min rejse plejede jeg ofte at sige, jeg har ikke råd til det her. Det var en automatisk sætning, noget jeg sagde uden at tænke over det. Men så rettede en af mine mentorer mig og sagde, Bob, sag aldrig igen, at du ikke har råd. Spørg i stedet dig selv, hvordan kan jeg få råd til det? Den lille ændring i ordvalg åbnede mit sind for nye muligheder. I stedet for at lukke ned, begyndte jeg at lede efter løsninger. Og det var der, det hele begyndte at ændre sig. Tænk over det. Din hjerne lytter konstant til det, du siger. Hvis du hele tiden siger ting som, jeg er dårlig med penge, eller jeg bliver aldrig rig, så programmerer du dit sind til at acceptere det som virkelighed. Og det værste, du begynder at handle ud fra den overbevisning. Hvis du tror, du er dårlig til at håndtere penge, vil du aldrig gøre en indsats for at lære det. Hvis du tror, du aldrig bliver rig, vil du ikke træffe de rigtige beslutninger, der kan ændre din situation. Videnskabelige studier har allerede bevist dette. Et eksperiment udført af Dr. Masao Emoto viste, at ord har en direkte indvirkning på strukturen i vandmolekyler. Positive ord skabte smukke, symmetriske krystaller, mens negative ord dannede kaotiske og grimme mønstre. Tænk nu over det. Hvis ord kan have så stor effekt på vand, hvad gør de så ikke ved dit sind og dit økonomiske liv? Hvis du gerne vil ændre dit økonomiske liv, skal du begynde med at ændre dit sprog. I stedet for at sige, jeg er fallit, skal du sige, jeg er i gang med at bygge min formue. I stedet for, jeg har aldrig penge nok, skal du sige, penge kommer til mig på uventede måder. Det kan virke mærkeligt i starten. Du vil måske tvivle. Men jeg lover dig, hvis du gør det konsekvent, vil noget inden i dig begynde at forandre sig. Og når dit mindset ændrer sig, følger virkeligheden med. Jeg husker en mand, som deltog i et af mine kurser. Hans økonomiske liv var helt kaotisk, og han plejede altid at sige, min situation bliver aldrig bedre. Da han lærte dette princip og begyndte at ændre sin måde at tale på, skete der noget fantastisk. På få måneder fik han et nyt job, hans indkomst steg, og han begyndte at investere. Han sagde til mig, Bob, jeg gjorde ikke andet end at ændre mine ord. Men på en eller anden måde ændrede hele mit liv sig. Det var ikke magi. Det var ændringen i hans ordvalg, der ændrede hans tanker, og det fik ham til at tage nye handlinger. Så her er den udfordring, jeg vil give dig. I de næste 7 dage skal du være opmærksom på alt, hvad du siger om penge. Hver gang en negativ sætning dukker op, skal du stoppe dig selv med det samme og erstatte den med en positiv bekræftelse. Og mere end det, føl det, du siger. Når du siger, jeg er på vej mod rigdom, så sig det med overbevisning. Hvis du siger, penge kommer nemt til mig, så mærk, at det er sandt. For når du siger noget med følelse, fremskynder du forandringen. Hvis du gør det konsekvent, vil du begynde at opleve små ændringer. Du vil føle dig mere selvsikker, mere optimistisk, og med tiden vil du begynde at se muligheder, som før virkede usynlige. Forresten, da jeg plejede at sige, jeg har ikke råd til det, talte jeg om ting, der kostede ca. 200 amerikanske dollars, hvilket svarer til omkring 1.400 danske kroner, skrevet sådan her, ca. 1.400 danske kroner. Da jeg begyndte at spørge mig selv, hvordan kan jeg få råd til det, begyndte muligheder at åbne sig. Noget, der før virkede uopnåeligt, blev pludselig muligt.
Alt det her begyndte med noget, som du har fuld kontrol over, dine ord. Så fortæl mig, er du klar til at begynde at tale din egen velstand frem i dit liv? Har du nogensinde tænkt over, hvorfor nogle mennesker tiltrækker penge uden besvær, mens andre kæmper hele livet med at betale regninger? Svaret ligger ikke i held, talent eller det miljø, de er vokset op i. Det rigtige svar ligger i handling. Bibelen lærer os, den dovne hånd gør fattig, men de flittiges hånd gør rig. Det betyder, at økonomisk succes ikke er nogen hemmelighed, og den er heller ikke forbeholdt en udvalgt skare. Det er et direkte resultat af dit engagement og din vedvarende indsats. Mange mennesker bruger hele deres liv på at vente på, at noget magisk sker. De håber på et lykketræf, en uventet lønforhøjelse eller en gevinst i lotto. Men imens de venter, handler andre. De sætter sig ikke bare ned og ønsker at blive rige, de studerer, lærer, arbejder og gør det, der skal til. Penge opstår ikke ud af ingenting. De kommer som et resultat af de handlinger, du tager hver eneste dag. Hvis du ser på nogen, der er blevet succesfulde, vil du opdage et klart mønster. De har alle arbejdet utrætteligt for at komme dertil, hvor de er i dag. Tænk på Steve Jobs. Han blev fyret fra sit eget firma, men han gav ikke op. Han kom stærkere tilbage og genopbyggede et imperium. Tænk på J.K. Rowling, hun blev afvist af adskillige forlag, før Harry Potter-stjerne blev en verdensomspændende succes. De her mennesker havde ikke kun talent. De havde udholdenhed, beslutsomhed og en arbejdsmoral uden sidestykke. De gjorde, hvad der skulle til, uanset hvilke forhindringer de mødte. Nu skal du spørge dig selv, gør du virkelig en tilstrækkelig indsats? Bruger du nok energi på din økonomiske rejse? For her er sandheden, som mange ikke vil høre. Hvis du ikke er der, hvor du gerne vil være økonomisk, er det fordi, du endnu ikke har gjort nok for at ændre din virkelighed. Jeg ved godt, det er svært at indrømme. Det er mere behageligt at tro, at problemet ligger hos regeringen, økonomien eller noget andet uden for din kontrol. Men virkeligheden er, at hvis du vil være rig, må du begynde at handle som en, der er bestemt til at blive rig. Jeg har selv stået på den anden side. Jeg var en, der arbejdede hårdt, men uden retning. Jeg følte mig frustreret, for uanset hvor meget jeg gjorde, skete der ingen forandring. Først da jeg begyndte at arbejde med omtanke, ikke bare med anstrengelse, begyndte mit liv at forandre sig. Jeg indså, at det ikke var nok bare at arbejde lange timer. Jeg måtte investere i min viden, lære om penge og udvikle færdigheder, der gjorde mig mere værdifuld på markedet. Da jeg gjorde det, begyndte pengene at komme fra steder, jeg aldrig havde forestillet mig. Og her er en almindelig fejl. Mange mennesker forveksler travlhed med produktivitet. At arbejde hårdt betyder ikke nødvendigvis, at man arbejder klogt. Du kan være optaget hele dagen, men hvis det, du laver, ikke rykker dig fremad, bliver du bare stående samme sted. Hemmeligheden er ikke at arbejde mere, det er at arbejde bedre. Hvis du vil øge din indkomst, så spørg dig selv, tilegner jeg mig nye færdigheder? Lærer jeg om investeringer? Opbygger jeg noget, der kan vokse over tid? Eller gentager jeg bare de samme vaner hver dag og forventer et andet resultat? Nu vil jeg stille dig en udfordring. De næste 30 dage, handel massivt. Tag skridt. Bevæg dig. Og lad os tale om penge i konkrete termer. Hvis du drømmer om at vinde 1 million egyptiske pund i en gevinst, så svarer det til ca. 450.000 danske kroner, skrevet med ord 450.000 danske kroner. Og hvis du ønsker en lønforhøjelse på 50.000 egyptiske pund, svarer det ca. til 22.500 danske kroner, skrevet med ord 22.500 danske kroner. Bibelske henvisninger skal også skrives med ord. I stedet for at sige Ordsprogenes bog 10:4, skal du sige Ordsprogenes bog, kapitel 10, vers 4. Detaljerne får mere helheden. Forandring starter med et ord, men det er vedholdende handling, der skaber rigdom. Vælg et område af din økonomi, som du gerne vil forbedre, og forpligt dig til at tage en konkret handling hver eneste dag. Det kan være at lære mere om investeringer, finde en ny indtægtskilde, udvikle en ny færdighed eller blot få styr på dine penge og dit budget. Det vigtigste er, at du gør noget. Og endnu vigtigere, at du gør det konsekvent. Succes kommer ikke fra store, sjældne handlinger, men fra små skridt, der bliver gentaget dag efter dag over tid. Hvis du gør det, vil noget bemærkelsesværdigt ske. Muligheder,
der før virkede umulige, vil begynde at dukke op. Veje, du ikke kunne se før, vil blive synlige. For når du bevæger dig i retning af succes, begynder succes også at bevæge sig mod dig. Og det bedste af det hele? Hele processen er 100% under din egen kontrol. Så Samar, er du klar til endelig at begynde at handle som en, der virkelig fortjener den rigdom, du drømmer om? Velstand er ikke et privilegium, der er forbeholdt en heldig elite. Det er et direkte resultat af dine overbevisninger, dine ord, dine handlinger og den måde, du vælger at forholde dig til penge på. Bibelen lærer os tidløse principper om overflod, og når du bevidst begynder at anvende dem i dit liv, vil din økonomiske virkelighed ændre sig på en måde, du måske slet ikke kan forestille dig lige nu. Har du lagt mærke til, hvordan alting hænger sammen? Din tankegang former dine ord skaber dine handlinger, og dine handlinger former din virkelighed. Det betyder, at rigdom ikke handler om tilfældigheder, men om valg. Og det valg er dit. Så hvad vil du gøre med den indsigt? Vil du bare lytte og glemme det? Eller vil du begynde at omsætte hver af disse principper til praksis og forvandle din økonomi en gang for alle? Hvis du virkelig ønsker at fortsætte med at vokse, hvis du vil tage endnu et skridt på vejen mod velstand, så har jeg en invitation til dig. Den næste video, der vises på din skærm nu, vil tage dig endnu dybere ind i denne vækstrejse. I den vil du tage endnu et skridt mod at blive 1% bedre, end du var, før du trykkede på afspil. Og forestil dig, hvis du gør det hver dag, hvor langt kan du så være kommet om få måneder? Klik nu, for jeg venter på dig der, så vi sammen kan fortsætte denne forvandling. Bemærkningen. Den oprindelige tekst indeholder ingen specifikke beløb eller tal, men hvis for eksempel et beløb som 100 brasilianske real var nævnt, ville det svare til ca. 280 danske kroner, og ville blive skrevet som ca. 280 danske kroner, med alle tal skrevet helt ud i ord.